omkvædet. Det starter med, at der kommer til at være en bølge fra den ene side til den anden side, hvor der er nogen, der stiger hop, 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 hele vejen hen på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Der er sådan et skift i den. Så kommer omkvædet, den siger ned, ned, op, ned, ud, og 7, 8. 1, 2, 3, 4. Og pigerne, de har armene op, drengene har armene nede. Så siger pigerne armene den her vej på 5, 6, 7, 8. Drengene siger 5, 6, 7, 8. Så kommer det der hurtigt med benene. Ud, ud, ud og ud. Skift, skift. Bum, bum, bum. Lander her på 8. Så siger den ned. Armen ind mod markeren. Pigerne står herovre. Ned. Armen væk fra markeren. Og drej på 5, 6, 7, 8 og. Det er ikke rigtigt. Jo. Jeg ved, at så kommer. Giver på hinanden på 1, 2, 3, 4, går på 5, 6, 7, 8. Tager fat i pigen. Pigen bliver ført rundt på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ruller ind på 1, 2, 3. Op på 4, ned på og 5, 6, 7, 8. Det skal bare være ind og ram, ud igen. Pigen ruller foran på 1, 2, 3, 4. Pigen er nu herude, og siger den 5, 6, 7, 8. Pigen ruller om på numsen, giver venstre hånd til drengen. Drengen tager fat med venstre hånd og samler hende op. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så kommer vi til klumpstykkerne. Ja. Ja, vi skal ud i tre Små grupper. klumper. Ja. Inde i midten er der nogle drenge, der tager fat i en spirevip, som skal fyres op i luften på den næstsidste sekser. Hvad er den sidste sekser i de 4 gange? Så siger trinene siger 1, 2, 3, 4. Det er små klumper, vi har fronten ud af. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og så ryger der noget i vejret. Jeg skal lige have sidste knæ. 6. Samtidig med, at personen bliver kastet op. Han bliver kastet op på Ja. 6, 7, 8. Så er det Trine, vi skal lige ud af klumpen en lille smule, fordi To vi skal vende langsomme. fronten fremad mod publikum, og vi skal svinge. Så den siger 5, 6, 7, 8 siger 1, 2, 3, 4, går 5, 6, 7, 8 siger den. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2. Den ene klump siger hopper på 1, 2, den næste klump på 3, 4, den sidste klump på 5, 6. Nej, de sidder så hernede på 1, 2. Ja, det er rigtigt. Og hopper på 3, 4. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja. Første klump igen på 1, 2. Næste på 3, 4. Den sidste på 5, 6. Trine rundt. Så er der 8 takters vild og voldsom hønsning. Hand på plads. Stor, mega klump. Så kommer omkvædet igen, gør det ikke? Ja, synes du det? Nej, jeg ved det ikke. Omkvædet kommer igen. Omkvædet kommer igen. Vi gentager det lige. Ud, ud, op. Ned. Hop til siden. Hop til siden. Hop til siden. Og drej rundt. Gå. Gå, gå. Og Pigerne her. Drengene her. Hop. Hip, hip, hip. Og. Hip og hip. Hip og hip. Hip, hip. 7 og 8. 1. Alle mand til den samme side. 1. Hey. 1. 3. 4. Og vi går alle sammen til venstre. 5. 6. 7. 8. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Siger 1, 2. Og der er den yderste del af den. Det vil nok primært være piger. De siger 1, 2, 3. Nej. Var det ud over benet i stedet for?
Blev vi enige om, at måske, det var bedre? Ja. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så siger jeg, dem der er nede på jorden, der ikke skal løftes, siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og rulle på nummer 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dem der skal løfte, de finder deres marker på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Alle mænd står nu op. Ikke? Nej, alle mænd står nu op, så siger den, gå langsomt tilbage, gå langsomt tilbage, gå lidt hurtigere. Alle mænd retter fronten lige frem. Tidligere har vi haft fronten ud af superklumpen. Ja. Fronten lige frem, så siger vi, hæld vand af øret, drej hovedet til højre, rette hovedet på plads, stil sig i vendetegn, åbne op her. Fanerne hilser, mens armene åbnes op, så kører fanerne ned og hilser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. Fanerne begynder at gå, der er 2 gange 8 takter. Fanerne går, før gymnasterne gør noget. Der kan vi lige se, om hønsning det virker. Og så lige et hop på de sidste 7, 8 i de 2 gange 8, så siger det bum, bum,